Nu introducerer Rexona en ny antiperspirant, specielt udviklet til mænd, som skal præstere under pres. Den beskytter dig, så du kan klare mere. Rexona, it won't let you down. Apoteket lover dig ikke det perfekte hår, men holder dit eget sundt og velplejet. Vi dyrker heller ikke en pletfri skønhed. Til gengæld fremhæver vi det naturligt smukke hos dig. Med en mild og enkel plejeserie baseret på omhu og viden. Og til en pris, som også giver velvære. Punkt 1 fejrer 10 års jubilæum med masser af jubilæumstilbud. Så skynd dig til tilbudsfest og kom hjem med denne Siemens støvsuger til kun 499. Du sparer 400. Eller hvad med en Electrolux vaskemaskine til kun 2.999? Det er halv pris. Se flere jubilæumstilbud i vores avis eller på punkt1.dk. Til min nabo, så han får noget, som virkelig er til ham. Til ham, fordi han giver mig den tid, jeg har brug for. Til min kollega, fordi hun er meget mere end kollega. Og fordi jeg er så glad for, at hun er til. Hej, jeg hedder Carsten Olsen, og jeg er den skaldede kok. Jeg kan godt lide at lave wok. Det er nemt, det er hurtigt, og det er sundt, og så smager det rigtig, rigtig godt. Find masser af inspiration på bluedragon.dk. You know you make me wanna shout. Look, my hands jumping. Look, my heart's bumping. Throw my head back. Come on now. Don't forget to say you will. Yeah, don't forget to shout. Yeah, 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 yeah. Say you will. Throw your head back, baby. Du, Buster, jeg vil lige snakke med dig. Har du tid et øjeblik? Ja. Okay, du er en forsigtig hund, ikke? Ja. Det er kun de andre hunde, der slår sig. Det gør du ikke, vel? Vi behøver ingen forsikring. Ui, vi skal måske have en forsikring alligevel. Hvad siger du? Okay. Nu kan du forsikre dine dyr hos Nordens største dyreforsikringsselskab. Kontakt os i dag og få 10% rabat det første år. Velkommen til Agria Dyreforsikring. I Lidl behøver kvalitet ikke koste en formue. Og lige nu er der ekstra god grund til at kigge forbi. Ja, Lidl holder weekendtilbud. Og fredag og lørdag får du 850 ml spændende is i bæger. 3 varianter kun 19 kroner. Og 250 gram ost i skiver. 3 slags i sampakke for kun 9 kroner og 52. Hent Lidls nye iPhone-app. Det betaler sig. Livet forandrer din hud. Nu kan du forandre din hud for livet med Revitalizing Supreme. Den første multiaktive anti-age-creme fra Estée Lauder. Med den banebrydende Intuigen Technology fik 92% af kvinderne en fastere hud. Revitalizing Supreme til ansigtet og nu til øjnene. Kun hos Estée Lauder. New York haut mich immer wieder aber mein Styling hält das aus. Nyhed fra Schwarzkopf. Ny Taft Ultra Fixing med Arginine Strength Formula. Styrker håret og gør det modstandsdygtigt med ultrastærkt hold. Taxi! Sogar bei diesem Mistwetter. Den nye Taft Ultra Fixing. Schwarzkopf. Professional Hair Care. For you. Und für ultrastarken Porenhalt, ohne Silikone, Parfum und Rückstände, das neue Taft Ultra Pure. Mirakler sker faktisk ikke af sig selv. Indimellem må man hjælpe dem lidt på vej. Så derfor er det vigtigt for mig at vise, at nu er jeg herude. Og det er muligt for nogen at møde mig, og det er muligt for mig at møde nogen. Match.com. Bliv medlem helt uden omkostninger. Overskud er ikke noget, du bare har. Overskud er noget, du tager. Når du tager dig tid. Når du tager trappen. Og når du tager, hvad du vil have. Overskud er ikke bare noget, du drikker, men det er et godt sted at starte. Aquador. Naturligt overskud. Gør det orange Kubi-ekspert. For eksempel denne nyhed fra Sony. 40-tommer LED-TV til 3.999. Spar 2.000. Eller en Acer PC til 3.499. Spar 500. Se flere orange Kubi i vores avis eller på ekspert.dk. Chevrolet Spark har fået nyt smart facelift. Det fejrer vi med helt op til 26.000 kroner i rabat på udvalgte modeller. For eksempel Danmarks billigste bil, Spark LA, for kun 69.900. Du sparer 10.000. Og så 5 døre, 5 pladser og 5 sikkerhedsstjerner naturligvis standard. Spark har noget, de andre ikke har. Bauhaus holder åben Kristi Himmelfartsdag. Det fejrer vi med 10% rabat på Danmarks største udvalg. Kristi Himmelfartsdag. Hele 10% rabat på alt. Bauhaus. Altid meget mere at komme efter.